Nå, men og det her det er bare sådan lige en lille bare for sjov, ikke? Altså det her det er så hvad teorien siger. Så teorien siger at hvis vi nu får sådan to spektre, så vil tværfløjtens spektrum se sådan her ud og klarinettens spektrum vil se sådan her ud. Hvis man så går ind og kigger efter, fordi jeg prøvede faktisk selv at optage noget en klarinetlyd på YouTube og så kørte igennem sådan et spektralanalyse, så fik jeg det fandme ikke til at passe. Og så ledte jeg efter data på nettet, ikke? Og her, der kan vi se data fra en klarinet for eksempel. Så det her, det er spektrum fra en eller anden klarinet, der har spillet en eller anden tone. Og hvis vi prøver at kigge, så har vi jo F1 liggende her. Så her har vi F1 liggende. Og det er ved cirka, det er kilohertz ud af her, ikke? Så det der, det er 1000 hertz. Så det her, det er ved cirka 300 hertz. Og så kan vi gå hen. Hov, der dukker jo også noget op der. Det var to gange F1. Men en klarinet, den var jo halvlukket, halvåben. Der burde ikke være nogen. Ved 3 gange F1, der er der noget. Men der er sgu også noget ved 4 gange F1. Jo. Der er noget ved 5 gange F1. Og så videre, og så videre, og så videre. Ved 6 gange F1, ved 7 gange F1, og så videre. Så, hvad pokker sker der, ikke? Og der kan man sige, nå ja, okay. Så i den virkelige verden, så vil der opstå, altså der er så mange ting, der kan vibrere og sådan nogle ting. Så der kan godt opstå resonans ved de her andre frekvenser, som i virkeligheden ikke burde være der. Den der, den her burde jo, den burde jo ikke være der. Og den der burde jo heller ikke være der. Og den der burde heller ikke være der. Men de er der altså alligevel af en eller anden grund. Det man så kan sige er, at de er jo ikke lige så høje, hvis vi kigger. Så kan man sige, at 3 gange F1 er jo noget højere end 2 gange F1, ikke? Og både 3 og 5 gange F1 er noget højere end 4 gange F1. Og de her overtonen, altså styrken af dem, eller hvad skal man sige, hvor meget der er af en bestemt partialtone, har det med at blive, altså det har det med at blive mindre og mindre og mindre, som man går hen, ikke? Jo ved højere partialtoner. Så i virkeligheden burde 3 gange F1 være noget lavere end 2 gange F1. Og det er den altså ikke. Og det skyldes jo selvfølgelig, at klarinetten et eller andet sted i princippet gerne vil opføre sig sådan her. Og det kan man godt se her. Men det kan gå endnu værre. Her er nogle andre målinger. Så det hænger jo også på, hvad tone man spiller, om det er den ene klarinet eller den anden klarinet, og hvor hårdt man måske blæser og sådan noget. Der er mange ting, der kan gå galt i den virkelige verden, ikke? Her har vi et spektrum fra en tværfløjte. Det er det øverste. Det er denne her. Og den nederste, og nu sletter jeg lige den der gule halvøje igen. Og den nederste, det er fra en klarinet. Og jeg synes, det er svært at se forskel. Ikke? Altså, så vi har F1 liggende her. Oh. Vi har F1 liggende her. Vi har 2 F1 liggende her. Vi har 3 F1 liggende her. Og I kan se, altså, det er jo fuldstændig, de er jo fuldstændig identiske, de her. Så her kan man i hvert fald ikke se forskel på tværfløjten og klarinetten. Så det er meget fint, al den der teori der, ikke? Men i den virkelige verden, der bliver tingene altså mere kompliceret. Der er så mange andre ting, der ligesom spiller en rolle og kan komme ind og lave nogle ting, ikke? Det er helt tydeligt, der er noget med de her stående bølger. Det er helt tydeligt, at man har de her overtoner. Men om et givet blæseinstrument opfører sig på præcis den ene eller den anden måde, der er altså mange faktorer, der spiller ind. Det er klart, i opgaver, der vil man selvfølgelig ikke give sådan nogle virkelige målinger her. Man vil måske give nogle virkelige målinger, men så vil de være pæne. Så i opgaver kan I godt regne med de her ting her.
Men hvis man går ind og selv prøver, og det gjorde jeg så her inden i dag, ikke? Så bliver tingene altså ikke altid lige pæne. Okay, det var bare lidt sjovt at blade det her, ikke? Men altså, en ting er teori, ikke? I den virkelige verden er der så mange andre faktorer, som nogle gange, som indimellem spiller en rolle, så det er ikke altid, at ting er lige så pæne, som vi havde forestillet os.